det koncept er bygget lidt op på, hvis vi vil tage de ting, der var fuldstændig ødelagt. Altså i dansk madkultur. Sådan noget som kyllingenokken for eksempel, og burgeren. Altså var hele ideen med det at lave alt fra bunden af, så der er ikke noget, vi køber. Altså selvfølgelig det eneste, vi ikke... Altså jeg kan ikke presse et vakkelvæg ud. Jamen, jeg hedder Jakob Brønø. Jeg er udlært fra Cofoco. Før jeg blev kok og alle sådan ting, har jeg altid været selvstændig. Jeg havde, at andre folk skulle bestemme over. Og så, ja, blev det meget i benene til, at jeg selv gerne ville starte noget, ikke? Så fik vi en idé om, at Københavns Kommune... vi spurgte lidt ind til, hvorfor der ikke var nogen at spise i byen med food trucks. Så sagde de, at vi kunne jo bare selv lave noget. Så jeg blev fanget lidt på ordet. Så længe vi laver god mad, og vi kan stå inden for det. Det er det, der er det vigtigste for mig, også at vise til folk, at selvom det er en food truck, så kan det jo være sindssygt lækkert alligevel. Og hvis folk de gider at lægge et håndværk bag i det, og så vise, at det betyder noget for dem også, hvad man serverer. At det ikke bare er noget, man tager ud fra hylden eller noget fra en fryser, man finder et eller andet sted. Når man er kok, så står man meget ude i køkkenet. Man snakker ikke med folkene. Når man står her, så kan man få lov til at fortælle alt, hvad ens tanker har været, hvordan man sylter tingene, hvorfor vi gør det og det og det. Dem, jeg udlærer sammen med kokke, som jeg arbejder sammen med, de kan jo ikke forstå, hvorfor jeg gør det her. Men så har de så været forbi og prøvet at have en vagt. Og så er man jo bare hooked, fordi man faktisk får lov til at snakke med folk, man får lov til at få deres indvending på tingene. Fordi at det er tit kokke, de har det sådan lidt med, at jeg ved sgu nok bedst alligevel, ikke? Og det gør man også 90% af tiden. Men de sidste 10%, hvor folk faktisk har nogle sindssygt gode idéer, eller bare små ting, man ikke selv har tænkt over, fordi de ser verden på et andet perspektiv, det er faktisk det, der gør, at man bliver ved. Jeg tror, det bedste det er at få folks fuldstændig ærlige mening om, hvad det er, man står og laver. Både om dagen, hvor folk kan ligesom se, og man kan stå og snakke med dem og forklare. Og de aha-oplevelser, jeg tror, man ligesom får lov til at give folk, hvor meget arbejde der faktisk også ligger bag i det. At folk lidt forstår, at det er et håndværk, det vi faktisk har gang i. Altså for mig er det god håndværk udviklinger af smag og... proceduren bag det. Når du ser en fuldvoksen mand stå og tude klokken 3:30 om morgenen, fordi der er rigtig kylling inde i hans nugget. Selvom han er lidt halvfuld, ikke? Jamen alle sådan nogle små ting, det gør sgu også, at man får en ny kærlighed til det, man står og laver, selvom det er så simpelt. Så det ikke er